Skal vi Tage den i midten. ja, så ned i hullet måske? Og så lidt midten, lige så plukke den derinde. Jeg ved ikke, hvor sådan står i kilden. Du tager det. Er der nogen inde i mørkekammeret? Nej, der ikke kommer nogen på forbi. Nej, vi kommer. Kom. Vi kommer ind på mørkekammeret. Siger du? Ja. Jeg løber ud derover. Jeg løber helt over. Bare lige tage hovedet ud. Ja, Dommeren, kom op! Hvad så, drengene? Du er også død. Ja, ellers så havde jeg skudt dig. Det er det, jeg står og peger på dig. Ja, det er i orden. Kom så, cool! Godt skud! Dødmand kommer! Han tog dem alle sammen. Eller næsten. Dødmand! Jeg var lige en tur helt op bag dem, så gik jeg lige... Ja, det var fedt. Typisk. Sådan er det. Jeg tror, vi skal... Oj! Dødmand! Jo. Ram! Godt skud! Kommer der noget ud? Kommer noget ud hver gang? Ja. Hvis du går rundt om, så går jeg ind imellem. Godt så. Lige måde. Du ramte ikke, men fint nok, det er fint nok. Ej, jeg troede lige, det var dig. Pis, jeg fik ham. Kom on. Come on.